We've heard there are supplies in the area, but there's uniforms skulking around too. Der er ikke ret mange, der er opmærksomme på, at Sonys sidste store eksklusive udgivelse til PlayStation 3, nemlig Naughty Dog's action-adventure The Last of Us, også har en multiplayer-del. Det er en lille perle af en multiplayer-oplevelse, hvor sammenhold og snigen rundt på de forskellige baner er opskriften på succes. Der findes et par variationer af Team Deathmatch, hvor du har et begrænset antal respawns per hold. Du har også stærkt begrænsede ressourcer, som f.eks. ammunition, så det gælder om at få alt til at række så langt som muligt. Det er samtidig vigtigt at kende banen, så du kan snige dig rundt og få adgang til de kasser med ressourcer, der giver dig mulighed for at lave improviseret våben. Det er udmærket lavet og passer fint sammen med det, som er den egentlig store oplevelse, nemlig singleplayer-delen. The Last of Us er for mig mere en interaktiv historie end et egentligt action-adventure. Det har samme egenskab som en rigtig god bog, hvor du hele tiden bare lige skal se, hvad der sker i næste afsnit. Og pludselig er der igen gået 4 timer. Efter en kort indledning begynder den egentlige historie 20 år efter det første udbrud af mystiske svampespore. Sporene sætter sig på menneskenes hjerner og forsager mutationer. Det er en variation over zombie-temaet, selvom jeg ikke vil kategorisere The Last of Us som et survival horror. Det er i disse postapokalyptiske omgivelser, vi møder den modvillige helt Joel. Han får glimrende modspil af den lige så kyniske og kapable teenager Ellie. Sammen begiver de sig på en længere tur i den smukt iscenesatte historie. Matcher hinanden perfekt, hvor Ellie ikke kan svømme, og Joel har store problemer med at forsere noget, der er højere end et spisebord. Det udnytter Naughty Dog til at lave forhindringer, som de to fælles skal forsere. Det betyder, at du jævnligt skal udforske for at komme videre. Selvom det selvfølgelig er en opgave, så føles det aldrig som de mere klassiske action-adventure-spil, hvor du skal finde en bog for at afsløre en mærkelig nøgle, der passer i et relief i en hule. Det føles bare mere som en forhindringsbane, hvor du skal se mulighederne med de rekvisitter, der bliver stillet til rådighed. Områderne med vand er helt afgjort blandt mine favoritter. The Last of Us er også et spil, der ikke er bange for at slå dig ihjel. Det gør det gerne flere gange og fra en ny vinkel. Og netop som du tror, du har styr på fjendernes bevægelsesmønster, så har de et nyt og slår dig ihjel endnu en gang. Det er dermed også noget af den bedste kunstige intelligens, jeg har set i et spil til dato. Fjenderne reagerer på deres omgivelser, og når alle andre områder er afsøgt, så finder de dig også i det hjørne, hvor du troede dig sikker. Du kan anvende din hørelse til at opdage fjender i omgivelserne, og det er stort set den eneste hjælp, du kan regne med for spillet. Alt andet må du selv stå for, som for eksempel at kaste sten eller flasker for at aflede fjendernes opmærksomhed. Pas på, det kan give bagslag. Der er også mere klassiske spilmekanikker, så du samler ting og sager, som du kan anvende til at lave improviserede våben eller til at forbedre dine evner. Det er alt sammen kombineret med den knaphed på ressourcer, som tvinger dig til at vælge den rigtige taktik hver eneste gang, du skal igennem et område. Det bliver over tid vanskeligere og vanskeligere, da antallet af fjender stiger, og områderne bliver større og mere åbne i deres design. Du vælger selv, hvor meget du gider udforske, selvom det som udgangspunkt altid kan svare sig at kigge efter i skuffer og skabe, for at finde lige det, der giver dig fordelen i denne del af historien. Mere er der egentlig ikke grund til at sige, for det er et spil, der skal opleves. Way out of here.
Hey, Ellie, slow down. Wait for me. What? Right here. How about you let me go first? The Last of Us er en enestående oplevelse, du ikke må snyde dig selv for. Der er altid noget, som kunne have været anderledes, selvom jeg har svært ved at sætte fingeren på noget, som skulle være bedre. Det er en smuk og brutal oplevelse i en verden, hvor anvendelsen af vold er et spørgsmål om overlevelse. The Last of Us får en velfortjent topkarakter. Rigtig god fornøjelse.